I denne lille film kan du på 3 minutter lære, hvordan du kommer i gang med CSR. CS hvad for noget? CSR. Det er en forkortelse for det engelske Corporate Social Responsibility. På dansk kalder vi det virksomhed og samfundsansvar. Det lyder meget stort og fint. Forklar mig lige lidt mere. Der findes en god vejledning til virksomheder og organisationer, som vil arbejde struktureret med CSR. Det er den internationale standard ISO 26000. I standarden er arbejdet med CSR delt op i 7 områder. Organisering, altså arbejdet med CSR, hvem gør hvad og hvordan i din virksomhed. Menneskerettigheder, arbejdsforhold, miljø, god forretningsskik, forbrugerforhold og lokal samfundsinvolvering. Det lyder som rigtig mange ting på én gang. Skal vi virkelig arbejde med alt det i min virksomhed? I arbejder helt sikkert med meget af det allerede. Standarden kan hjælpe jer med at gøre arbejdet mere struktureret og målrettet. I skal starte med at finde ud af, hvilke CSR-områder, der er vigtige for jer. Tænk for eksempel på, hvad der skal til for, at en produktionsvirksomhed kan fremstille sine produkter, eller en servicevirksomhed kan tilbyde sine ydelser. Så vi skal altså både tænke CSR hos vores underleverandører, hos os selv og hos vores kunder? Lige præcis. Men det kan da blive svært. Vi køber ting ind fra mange steder i verden. Brug den viden, du og dine kollegaer allerede har. Tænk for eksempel på, hvor der er en risiko for, at noget kan ske, men også på muligheder for forbedring. Og når vi har været det hele igennem, er vi så klar til at arbejde med CSR? Ikke helt. Det var første skridt. Næste skridt er at involvere dem i jeres omverden, som har en interesse i den måde, I driver jeres forretning på. Vi skal da ikke have nogen til at blande sig i, hvordan vi driver vores forretning. CSR handler jo om samfundsansvar, så derfor er det vigtigt, at I tager højde for, hvad omverdenen synes, I skal tage med i jeres CSR-arbejde. Men vi kan da ikke spørge alle dem, vi samarbejder med. Det er rigtigt. I bliver nødt til at vælge det vigtigste ud. Tænk både på dem, I samarbejder godt med, og dem, som nogle gange kan være lidt besværlige. Tag et møde med dem, I vælger ud, og spørg, hvad de synes, I skal tage med i jeres CSR-arbejde. Men hvordan får vi nu valgt, hvad vi skal arbejde videre med? Som du nok husker, er der 7 CSR-områder i alt. Lad os sige, at både I selv og dem, I har talt med, har peget på miljø som et vigtigt område. I har selv peget på arbejdsforhold, mens dem, I har talt med, har peget på problemer med menneskerettigheder hos jeres underleverandør i udlandet. Hov, stop nu lige lidt. Sådan er vores virksomhed jo slet ikke. Det er bare et eksempel. Miljø er altså vigtigt for både jer selv og jeres omverden. Arbejdsforholdene har I egentlig styr på, men I kan godt se, at der er et behov for at se nærmere på menneskerettigheder hos jeres underleverandører. Så nu har I valgt, hvad I vil arbejde videre med i første omgang. Miljø og menneskerettigheder. Og det var så det. Det var da ikke så svært. Nej vel. På den måde er I kommet rigtig godt i gang. Nu har jeg et meget bedre billede af, hvad det hele går ud på, og hvad CSR betyder for os. Bare tag 1 skridt ad gangen. Step for step. God fornøjelse.